Hej og velkommen tilbage. I dag har jeg produkter, jeg fortryder at have købt nummer 4. Jeg vil linke alle de andre, jeg har lavet nede i beskrivelsesboksen. Især den første, jeg lavede, var hyldemorsom. Jeg sagde i den video 72 gange. Jeg har selv talt det. Den er mange år gammel efterhånden, men jeg har den stadig på min kanal, hvis nogen har lyst til at se den. I dag så vil jeg tale lidt om de produkter, der virkelig har skuffet mig, og det er sjældent, at jeg laver de her videoer, fordi heldigvis så er det sjældent, at jeg støder på produkter, der skuffer mig så meget, at jeg ønsker, at jeg ikke havde købt dem. Ofte så tænker jeg bare med om et produkt, men jeg er ikke ligefrem sur på det. Og for at jeg skal være helt ærlig, så har jeg faktisk ikke engang købt dem alle sammen. Der er nogen, jeg har fået i gaver, og der er nogen, jeg har fået i goodie bags, men det er jo underordnet. Hele meningen med den her video er at give et shout out til de produkter, I i hvert fald ikke skal købe. Og nej, jeg har ikke tænkt mig at komme med en disclaimer om, hvad der ikke virker for mig, virker måske for jer osv. osv. fordi hvis du er typen, der bliver fornærmet over, at jeg ikke kan lide et skønhedsprodukt, så skal du til at få styr på dine prioriteringer og på dit temperament. Lad os komme i gang. Som tilvanligt har jeg et mix af high-end og high-street produkter heri, fordi lige meget med produkter dyrt eller ej, kan man jo desværre godt risikere, at det skuffer. Og det første, jeg fortrød at have købt, er min Naked 3 palette. Og det er egentlig ikke, fordi kvaliteten er dårlig. Jeg synes bare slet ikke, farverne er særlig pæne, for at være helt ærlig. Jeg har sågar stadig børsten i. Det viser, hvor lidt jeg har brugt den. Det ser sådan her ud. Og farverne vil være virkelig, virkelig flotte, hvis man havde sådan en lækker chokoladebrun hud. Men det har jeg jo som bekendt ikke. Jeg er lige nu mest en, der har fået slag i ansigtet, når jeg bruger de her farver, fordi de er sådan lidt lyserøde. Og det ser ikke sindssygt godt ud til mig, skal jeg være ærlig at sige. Jeg har købt den her, fordi jeg godt kunne lide at have den samlede Naked-kollektion. Og på sin vis, så er det jo også ok. Men jeg er et eller andet sted lidt ærgerlig over, at jeg smed de 300 kroner efter den her, fordi jeg synes ikke rigtig, farverne klæder mig, men jeg har den i min samling, og hvis jeg skal lægge makeup på en med en anden hudfarve end mig, så er den måske meget fin at have, men til dagligt, så er jeg ikke sådan specielt begejstret over for den, og jeg er en lille smule skuffet over, at jeg købte den. Næste produkt er en hårolie, og det er en hårolie, som er værre end Matas og Moroccan Oil. Den her er fra et mærke, der hedder Argan Midas, og altså, der står på den, at det er Moroccan Argan Oil, men der er ret få ingredienser i. Der er 4 ingredienser, og den, der står allersidst på listen, det er arganolie. Mit gæt er, at der ikke engang er 1% arganolie i det her, og jeg synes, det er noget fis. Jeg synes, det er noget fis, at man får lov at skrive arganolie på sit produkt, når der er så lidt i. Det består af silikone og ovenikøbet hudirriterende silikoner, så den skal altså heller ikke i kontakt med din hud. Den dufter meget godt, det skal den have, sådan en lille smule krydret, men det er egentlig bare noget, som forsøger at hoppe lidt med på hypen omkring arganolie, og jeg synes, den er elendig. Den gør absolut ingenting for håret. Den kan ikke defrizz mit hår, den gør ikke mit hår blødt eller noget som helst. Så den her vil jeg bestemt anbefale, at man går en stor bue udenom, hvis man skulle falde over den et eller andet sted på nettet. Jeg har ikke set den i fysiske butikker, men jeg ved, at den føres et par forskellige steder på nettet. Der er så mange bedre håroljer derude, så hellere gå efter en ren olie, hvis du er på udkig efter noget budgetvenligt. Jeg har et super hyped produkt her, som jeg fortryder at have købt, og jeg købte det, fordi jeg hørte så mange af de udenlandske YouTubere snakke om det, især Amelia Liana, hvis produktanbefalinger normalt virker rigtig godt for mig. Det gjorde den her så bare ikke desværre, og produktet er fra La Roche-Posay, det er deres Zero Zinc Skin Tonic, og det her, det er egentlig bare vand med en lille smule zinksulfat i, og det skulle være sådan en, som beroligede huden og modvirkede urenheder, men for at være ærlig, så følte jeg bare den hævede pH-værdien af min hud, hvilket bringer den i ubalance, og derfor fik jeg nogle urenheder af den, og for det andet, så gjorde den bare absolut ingenting. Jeg synes ikke, der var noget magi ved det her produkt. Jeg forstår ikke, hvorfor folk de valgfartede til Frankrig efter det. Hvis det har stået på din ønskeliste længe, og du ikke aner, om det virker for din hud eller ej, så vil jeg faktisk ikke anbefale dig at købe det. Fint nok, hvis det virker for din hud. Det kunne jeg godt forestille mig, at det ville gøre for nogen, men for mig gjorde det bare absolut ingenting andet end at hæve min huds pH-værdi og så bare være vand på huden egentlig. Jeg forstår ikke helt konceptet med det her. Det kommer i sådan en sprayflaske, så skal du spraye det på huden. Der er en lille smule tilbage. Ikke ret meget. Jeg har næsten brugt den helt op. Jeg tror faktisk også, at jeg har vist den i en opbrugte produkter video. Men den her, det er i hvert fald ikke noget, jeg forstår hype omkring, og jeg er ked af, at jeg købte den. Jeg har et hudplejeprodukt mere, og det her det er faktisk ikke et, jeg købte selv. Det er et, jeg fik i en goodie bag ind til et event, og det er fra et mærke, der hedder Deep Sea Cosmetics. Og det her, det er deres Refining Cleansing Cream. Og når der står cream, så tænkte jeg, fedt nok, det er sådan en lækker cremet rens, og det var det ikke. Det var sådan en, der skummede. Jeg synes, den lugter af sæbe. Og det ville egentlig også være fint nok, hvis det var en skumrens, den så var billig, men det her gøjl koster altså 325 kroner. Så vil jeg egentlig noget hellere have min lækre Oskia ansigtsrens, som har nogle fabelagtige ingredienser i stedet for det her, som efterlader huden tør som en ørken, og som gav mig så mange bumser, jeg aldrig nogensinde kan huske, jeg oplevede noget lignende på bare 2 dage. Det viser bare, hvor usund skumrens egentlig er for huden, når det kommer til stykket. Jeg tænkte, Cecilia, det kan da være, at du tager fejl af skumrens. Måske skal det have en chance til, så jeg gav det en chance til, og
not good. Never again. Det her, det var en rigtig dårlig ansigtsrens. Jeg ved, de har nogen i en creme konsistens, hvor ingredienserne ser rigtig, rigtig fine ud. Og hvis du står og leder efter en ansigtsrens, måske fra det her mærke, så vil jeg gå udenom den her og så vælge en af deres mere cremede varianter. Så skal vi snakke lidt om et makeup produkt, bare lige for at tale om noget andet end hudpleje. Jeg har her Maybelline's Fit Me Stick Foundation, og den købte jeg også på baggrund af alt YouTube-hypen. Og jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på, fordi hvis der er noget Maybelline, de ikke kan finde ud af, så er det at lave foundations. De er alle sammen pivringe. Deres BB-cream er tålelig, men resten får der altså bare til at ligne enten en appelsin eller en gris. Jeg fatter ikke, at et mærke, der har så mange forskningsmidler og penge til kampagner i ryggen, ikke går ind og laver nogle ordentlige farver til deres foundations. Forstår, er det lidt for meget at bede om, eller hvad? Den her føles for det første som silikone på huden. Den gled rundt på min hud. Den var ikke mat, som den lovede. Den føles bare som sådan et tykt lag, der sad oven på huden og ikke tonede ordentligt ind. Det så falsk ud, og det var bare ubehageligt. Det føles som om min hud slet ikke kunne trække vejret. Og så er den også sådan lidt griset i tonen, altså grisefarvet i tonen. Den ser sådan her ud. I har garanteret set den før, der blev lavet så mange anmeldelser af den. Og det er egentlig meget smart med en stick foundation, man bare lige maler på ansigtet og blender ind. Den er super, super hurtig at sprede ud, det skal den have, og det er da også et smart koncept og nemt at have med rundt on the go. Det er bare ærgerligt, at produktet ikke virker. Jeg synes, den er pivringen, og den ryger direkte i skraldespanden. Okay, nu skal vi tilbage til hudpleje. Jeg kan ikke holde ud ikke at tale om hudpleje mere end et par minutter ad gangen. Jeg har her et produkt fra Sart Copenhagen, og jeg er så træt af, at alting skal være naturligt og økologisk og i harmoni med den indre sjæl og sådan noget gøjl. Det her. Det er igen bumser på spray. Det er en facial mist, og den havde vist vundet en award, og jeg fatter ikke hvorfor. For det første så synes jeg, den lugter ekstremt dårligt. Den lugter en lille smule harsk. Den gav mig ekstremt mange bumser. Det er selvfølgelig ikke nødvendigvis det, den gør på alle, men min hud bryder sig i hvert fald bare ikke om blomsterekstrakter i overload. Den har aprikoskerneolie her i, som ikke er det, huden faktisk har allerbedst af, fordi det har en lidt tilstoppende effekt på hudens porer, og det er jo ikke sådan helt velovervejet. Jeg forstår ikke, hvorfor den her har vundet en beauty award. Det siger absolut ikke mig noget som helst. Jeg vil hellere have en dygtig kemiker, der har stået og mixet en brugbar skin tonic for mig, end den her. Ja, det virker lidt som sådan noget, der er lavet hurtigt, fordi vi lige skal hoppe med på den økobølge, der er lige pt. Indpakningen er sindssygt flot, og jeg er sikker på, at Sart også har nogle produkter, som jeg godt ville kunne lide. Men den her facial mist, den virker bare ikke for mig, og lad være med at falde for hypen over, at den har modtaget en beauty award. Et hårprodukt, jeg fortryder at have købt, er fra Charles Worthington. Jeg købte den her, da jeg var i London, og det er deres Moisture Seal Intense Rescue Melting Balm. Og det her, det er en hårmask, og den er faktisk super sjov, fordi den kommer på fast form, og så bliver den til olie, når du spreder den ud i håret. Og effekten af den var sådan set fin nok. Det er lugten, jeg ikke kan klare. Den dufter fint, når du dufter til den her i bøtten, men når den kommer i håret og smelter, så lugter den så intenst af kokosnød, at jeg fik kvalme. Det var helt vildt. Jeg er ikke sådan en stor fan af kokosdufte, men normalt kan jeg sagtens klare det, altså især på en hårmaske, der alligevel bare skal vaskes ud. Men den her var så intens, at jeg fik kvalme, og det er altså no-go for mig. Jeg kan godt lide, når produkter dufter godt, hvis det ikke er noget, der skal sådan blive siddende på huden længere tid i gang, så har jeg ikke noget imod parfume, men det var simpelthen for meget det gode. Det var super kvalm. Den er bare hverken særlig chic eller særlig behagelig i håret. Jeg har et produkt her, som måske kommer lidt som en overraskelse for mange. Og det er især fordi, jeg godt kunne lide forgængeren. Jeg elsker forgængeren til det her produkt. Og det er Chanel's Perfection Lumiere Velvet Foundation. Og jeg testede den et par gange, og jeg er kommet frem til, at jeg synes sgu ikke, den er prisen værd. Det er en dyr foundation. Koster den 370 kroner eller sådan noget for sådan en lille foundation her. Og det er mange penge. Og jeg synes bestemt ikke, den er det værd. Vita Lumiere Aquaen var fantastisk, men den her, det her, det er en let til medium dækkende foundation, som tørrer til sådan en velvet fløjels finish på huden. Det vil sige, at den skulle have en lidt pudret finish og være mat uden at være flad. Jeg synes, den her får mig til at se langt mere fedtet ud, end Vita Lumiere Aqua gør, som har en fin glød i sig. Den her, den får mig bare til at ligne en oliebombe. Den fungerer ikke. Den holder ikke særlig længe på min hud. Jeg bryder mig ikke om, når produkter tørrer til sådan en fløjels finish. Jeg synes ikke, det er særlig rart at røre ved, for at være helt ærlig. Jeg kan bedre lide, når huden føles som hud og ikke som et stykke stof. Det her, det var bare ikke et produkt for mig, og jeg vil bare lige give den et shout-out. Hvis der er nogen, der har skrevet den på ønskelisten, så vil jeg helt klart anbefale at vælge Vita Lumiere Aqua i stedet. Fordi personligt fungerede den ikke for mig, og som reference så har jeg kombineret hud. Så den burde egentlig ikke være sådan super svær at få til at fungere på. Min hud er ikke vildt fedtet, den er ikke vildt tør, den er sådan lidt en mellemting. Jeg oplever ikke, at den sætter sig i flager eller noget som helst. Jeg synes bare overhovedet ikke, den holder på huden. Og så synes jeg, den får mig til at se ekstremt fedtet ud, også selvom jeg pudrer den. Så det er lidt et no-go.
Det er ikke en direkte elendig foundation, men til prisen, så synes jeg altså, at den skulle have performet bedre. Jeg vil hurtigt nævne en neglelak, jeg købte i Barcelona. Det er fra Kiko, og det er deres Cupcake Nail Lacquer. Og den her synes jeg for det første så helt vildt sød i flasken, og farven er møgfin. Men når du tager den på, så ligner det ikke cupcake frosting. Det ligner havregrød. Det er ikke særlig flatterende her på neglene. Det ser grimt ud. Det har sådan en ubehagelig ro overfladen, der ikke engang går væk, selvom du tager en topcoat på. Og det ser bare ud som om, at du har lavet havregrød om morgenen, og så lader det stå til et par dage efter. Det størkner underligt, og det størkner ujævnt, og nej, den fungerer slet ikke. Plus den er et helvede at fjerne igen. Jeg tror også, den er udgået, men jeg vil bare lige nævne den. Den fungerede ikke. Næste produkt, jeg har her, er en mascara fra Gosh, og det er deres Double Precision Mascara. Konceptet med den her mascara kan jeg egentlig meget godt lide, fordi du har en ende, der skal bruges til de nederste vipper med en lille børste, sådan så man ikke får klattet rundt, og det kan jeg rigtig godt lide ideen om. Og så har du en større børste, som skal bruges på de øverste vipper til at give volumen. Problemet med den her mascara er bare, at den gør absolut ingenting for vipperne. Jeg kan sidde der og prøve at bygge den op i 10 minutter, der sker nul og niks. Formen vil simpelthen ikke gribe fat på mine vipper, og det er super ærgerligt, fordi jeg kan meget godt lide konceptet. Indpakningen ligner lidt noget barnelegetøj, men det kan jeg godt komme over, hvis produktet bare havde virket. Det gør det ikke desværre. Hverken mascaraen til de øverste eller til de nederste vipper fungerer for mig overhovedet. Og den er bare straight up elendig. Hold jer for den. Vi er ved at være ved vejs ende. Jeg har et sidste produkt, jeg gerne vil snakke om, og det er fra L'Oréal. Det er deres Superliner Silkism. Okay. Den her eyeliner har jeg brugt et par gange, og den er dejlig cremet, og den er dejlig pigmenteret. Problemet er bare, at for det første, så hvis du kommer den på, så er den væk i løbet af en halv time. Den tag på rejse op mod din øjenbryn, hvis du bruger den langs de øverste vipper, selvom du sætter den med en puder. Og så gav den mig udslæt. Min øjne kunne simpelthen ikke tåle den, og det har jeg aldrig haft. Jeg har aldrig haft problemer med en sort eyeliner før. Men der er et eller andet i den her, som irriterer mine øjne helt åndssvagt meget. De løber i vand, de bliver røde, de bliver hævet, og det skal jeg altså bare ikke have nær mine øjne. Jeg er ikke helt sikker på, om det er et eller andet specielt pigment, de har brugt her i, eller hvad det er. Jeg ved bare, at jeg ikke kan tåle den, og det er jo selvfølgelig skide ærgerligt, og derfor fortryder jeg at have købt den. Plus den ikke holder, formen er ikke særlig god. L'Oréal har andre eyeliner, der fungerer sindssygt godt. Så jeg ved ikke lige, hvad der gik galt for dem, da de lavede den her. Det var alle de produkter, jeg har fået samlet sammen siden min sidste opbrugte produktervideo. Jeg tror, den er tilbage i foråret. Som I kan se, så er det faktisk ikke ret meget i forhold til, hvor meget jeg tester. Det synes jeg er så lækkert, fordi firmaerne er generelt virkelig, virkelig dygtige til at lave produkter. Men nogle gange så er der altså nogle fails imellem. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og I må meget gerne fortælle mig, hvis der er noget, I sidder og har fortrudt, I har købt. Fordi jeg vil også gerne vide, hvad jeg skal gå udenom og lade være med at teste, hvor jeg køber produkter hele tiden for at teste for jer. Så nogle gange så kunne det også være meget rart med lidt vejledning den anden vej. Det må jeg meget gerne, hvis I lige kommer i tanke om noget, der bare ikke virkede for jer. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses snart igen. Stay beautiful. Hej.